Jamen, jeg har haft lidt problemer med at få den der JavaScript med bordsmodel til at fungere, så jeg har bare fundet en på YouTube, jeg sådan ligesom kan tale ud fra. Første spørgsmål er: forklar med dine egne ord, hvad bordets atommodel går ud på, og herunder lægge vægt på bordets to antagelser. Så der er to antagelser. Den første er en stationær tilstand, der betyder, at de baner, der løber rundt om atomet, er faste baner for elektroner. Nummer 2 er frekvensbetingelsen. Er forskellen på banerne omkring atomet, og der er forskellige baner, hvor atomet kan f.eks. hoppe fra en bane og så tilbage igen til samme bane, som der så udskiller et foton, som der giver lys. Men ja, lad os se næste spørgsmål. Forklar hvilken bølgelængdeområde nanometer fotoner skal være, for at man kan se det. Ja, der har vi jo så alle de synlige farver, som starter ved 380 nanometer til 740. Og alt under det er ultraviolet, og alt over det er infrarød, så man også kender fra fjernbetjening. Så bliver jeg så bedt om at sætte ending level til 2, og så går jeg ud fra at starting level skal være 3, men det har jeg så fundet en film, der gør. Og så kan man så se elektronen, der løber rundt om protonet, og der bliver fotonet skudt ud, som der så giver synlig lys med en frekvens på 656. Som vi så skal se, der er rødt, der ligger inden for 625 til 770. Så skal jeg så sætte ending level til 1. Og så kan man se elektronen, der gerne skulle skifte bane, og så udsender den en energi, som er fotonet. Og her kommer der så ultraviolet lys, det vil sige, at det ikke kan ses. Nu bliver det så sat til 3. Ending level 3. Her skyder den fotonet ud, som så er infrarød, som heller ikke kan ses.